omvendt kampbillede af, hvad forventningerne var, at Nordsjælland skulle være spillestyrende. Randers, et hold, der var mere afventende. Sådan har det ikke været. Fisker. Ronny Schwartz. Ronny Schwartz. Hammer lige på David Jensen. Og kamper. To ganske, ganske habile forsøg. To forskrækkelser for FC Nordsjælland. Schwartz indenom. Victor Lundberg. Lundberg har fisket med. Lundberg. Stor panik blandt de rødklædte nordsjællændere. De har min skruestik lige nu. Keller. Ja, de er jo nødt til at reagere på et eller andet Nordsjælland. Jonas Christiansen. Og første rigtig store mulighed i kampen tilfælder netop Uffe Bæk. Ja, godt farligt, at Keller han glider. Anders Christiansen, Nordstrand løber i feltet, en stryger kommer til, en stryger forsøger at lægge den behersket over den fjerne krog. Kamper det samme, Fischer kommer også stormende til i højre side, kamper om indlægget, Fischer var også trukket ind i boksen. Stockholm smider den væk, Bjarnason på tværs, og Ronny Schwartz plaffer forbi for Anders. Kasper Fisker. Højbold over til Kamper. Og Kamper får den op ind i farzonen. Og Kjær kommer ind til Pascal Gregor. Når forrest. Hans Christiansen. Massagen bliver overløbet af Uffe Bæk. Der også ser ud til at få has på fingre. Uffe Bæk! Peter Fred Jensen er nødt til at stå lidt ud af sit mål. Det kan vi egentlig ikke klandre ham for. Men hurtigheden, den redder ham her. Uffe Bæk kommer fri, upresset. Kan han snige den rundt om? Jeg ved ikke. Jeg tror faktisk, han forsøger at ville loppe den her. Kamper i dybden til Tibi Fall. Ligger sejt på Tibi Fall. Anders med muligheden. Tibi Fall sparker. Ja, altså på mig, det skal gå godt, hvis han skal score på den vinkel. Stockholm gået med frem. John ligger fjernest. Nikolaj Stockholm på tværs. Joshua John med en gigantisk mulighed for at sikre FC Nordsjælland sejren. Der er lidt. Kan sætte det til liga op. Gør det samme med Joshua John. John mod baglinjen. Og Uffe Bæk. Der havde han muligheden for at blive dobbelt målscorer. Sekunderne er gået. Peter Kærsgaard Andersen fløjter af, Kasper Hjulmand og FC Nordsjælland tager en uhyre vigtig sejr i Randers på 1-0. På et fantastisk mål af Uffe Bæk, og en sejr, der sender nordsjællænderne durk ind i kampen om at komme med i Europa næste sæson.